Min omgangskreds ser i mig et lykkeligt menneske. En rigtig Pamphilius. Man klapper mig på skulderen. Din heldige skid med den kone og de børn. Din forretning blomstrer. Du har alt dit hår endnu og kan ydermere spille banjo. Er du ikke lykkelig? Jo, jeg burde være lykkelig, men er det ikke. Mit handicap er, at jeg ikke rigtig kan med mig selv. Der var en gang for længe siden, da jeg satte stor pris på mig selv. Men forholdene er kølet meget af senere hen. Men kan man ikke gå 100% ind for sig selv? Hvordan så være noget for andre? Hvordan for eksempel elske sin kone uden at forstille sig? I virkeligheden er jeg en kedelig personage, som aldeles ikke bryder sig om, at min kone får den ene parkeringsbøde efter den anden, lige så lidt som at hun kysser sin fætter, mellemvægtsbokseren, på munden. Men bange for at vise, hvor smålig og jaloux jeg faktisk er, smiler jeg bredt i begge tilfælde og siger kærligt: Du skal jo have rendt hornene af dig. Inderst inde afskyr jeg den frie opdragelse, vi giver vores børn, og har gang på gang den største lyst til at pryle anstændig opførsel ind i dem. Skyd! Jeg mener ikke spor med det, men børnene er henrygt over deres frisindede far og opfører sig, indrømmet, af den grund mere eksemplarisk end deres jævnaldrende med gammeldags borgerlig opdragelse. Pur beregning fra min side, fordi jeg ikke vil undvære deres forsikringer om, hvor god og rigtig en far jeg er. Jeg har simpelthen angst for, at de skal opdage, hvordan jeg virkelig er, og vende sig fra mig. Jeg har lykken, men kan ikke nyde den, er hele tiden på vagt, for ikke at den mindste fli af mit inderste væsen er til at få øje på. Jeg sidder på nåle, går på gløder, sover på en sømseng. For mig at se, er det tåbeligt, hvad jeg gør. Men der man lærer bedst af sine fejl ved at lukke øjnene. Bare giv mig et præg, når jeg skal lukke dem. En gang imellem må jeg tage en ferie for mig selv. For at ville ud, forklarer jeg. I virkeligheden for at rase ud. Alene i sommerhuset forsøger jeg at lette mig for så meget af mit indre pres, at jeg bliver i stand til resten af året at nyde godt af min ufortjente lykke, mine venners venskab, min families kærlighed og min forretningsforbindelsers bevågenhed. Prøver at være den jeg er, uden smil, falballader og frisindede fraser. Hvis min kone eller vor bekendte så mig nu, ville de forfærdes. Mine børn ville få ubodelige komplekser. Goddag. Jeg vil gerne bede om en rødspætte. En rødspætte, ja. De ser sådan her ud. Er de sikre på, at det er en rødspætte? Ja. Er de pletter ægte? Det er næsten lidt for røde. Ja, men sådan er en rødspætte. De er sikre på, at det ikke er en skrubbe, Ja. som de har tatoveret. Skrubbe, den er mere ro. Rødspætte, den er mere glat. Er den frisk? Det er den. Jeg har lige fanget i morges. Jeg tror, den er dopet. Nej, det er den godt nok ikke. Det er fisk, ikke? Nej, de kan godt være dopet. Ja, De kan jo have sprøjtet et eller andet stimulerende i ja. den. Men ikke dansk fisk, vel? Eller have givet den en albyl eller hormoner i vandet. Nej. Eller Nej, det har den ikke. Goddag, fru. Hov. Jeg var ikke færdig nu. Kan jeg bede om en mere sandsynlig rødspætte? Jamen, det er jo sandsynligt en rigtig god fisk, det her. Ærlig. Så skal du bare se her. Jo, de pletter ser ud til at være ægte. Ja, nu stopper vi. Jeg siger kun, at de pletter ser ægte ud, og derfor kan de jo for så vidt også være ægte. Men jeg blev lidt snasket på mine fingre. Kan jeg lige få lov at tørre mig? Nej, det kan du i hvert fald ikke. Men Du låner en klud. nu har jeg så fortrudt. Nu vil jeg hellere have en hornfisk. Men benene skal være af den rigtige grønne farve. Og jeg har for pålidelig kilde, at fiskehandlere nogle gange sætter yngstemanden til at farve benene med spansk grønt. Og det kan vi jo ikke have. Det vil jeg gerne have frabedt.
Han ligner mig. Han er mig inderligt sympatisk. Det er ham, jeg har brug for. Ja, Unge mand, er de sikre på, at fisken er frisk? det kan forsikre mig. Er de bombesikre? Ja. Ha! Bomber er ikke sikre. Er der andet? Jeg tror det. Godt så. Hvad ville de have gjort, hvis jeg var faldet i vandet og ved at drukne? Må ikke jeg er blevet stående for eventuelt at forhindre dem i et sidste forsøg på at komme op. Det kan jeg lide. Mit navn er Christiansen Pedersen. Til tjeneste. Herude på søen. Der er ingen på stien nu. For mørkt. For mange myg. Hvis vi drukner nu, er der ingen, der vil tro os. Må ikke der er dybt nok her? Ikke dybt nok. Men nu er der nogen af deres pårørende, jeg skal overbringe en sidste hilsen. Næste dag tager jeg tilbage. Det ville være for ærgerligt at møde ham nede i byen igen. For første gang føler jeg, at jeg virkelig har fortjent den lykke, der omgiver mig.